Yes. Mads Wilson. Vi vinder 3-1 i dag mod Esbjerg. Hvordan ser du kampen op foran? Jamen altså ude på kanten af, der ser det jo rigtig godt ud. Kommer det svært bagud, så det var selvfølgelig ærgerligt, men så viser vi, som det hold vi nu er og har vist mange gange her på DS Arena, at selvom vi kommer bagud, så bakker folk hinanden op, og igen, så vi er virkelig hårdt fight og tro på tingene, så får vi vendt den her kamp, og så har vi også Quincy, som spiller en fantastisk kamp i dag og afgør sagerne for os, så det var en super holdindsats, krydret med gode ting på enkelte personer, så det var virkelig dejligt. Nu der er Quincy, træner jo tit de der skud lidt udefra, og du begyndte at score lidt længere ude i stedet for ind i det lille felt. Er det noget, som du begynder at træne mere i løbet af de sidste par uger? Nej, men jeg er ikke begyndt at træne mere. Jeg har altid trænet meget afslutning, og tager gerne en 20-30 afslutning efter hver træning for at holde mig skarp. At det så lige giver bonus nu, det tror jeg er lidt et tilfælde. Det kunne lige så godt have været i efteråret, fordi at jeg har gjort det i lang tid. Men selvfølgelig så er det jo ikke der, jeg bliver målt på de her langskudsmål. Det har været dejligt, at de har fået betaling her de sidste to kampe, men ellers er det jo inde i boksen. Jeg synes selv, jeg er farligst, og det er inde, jeg sådan gør mig og skaffer point til holdet. Så det er mest det, jeg går i jorden på sammen med Quincy, men det er selvfølgelig dejligt, når de går ind også udefra.